Så kører vi sgu. Godt. Jamen, nu vil vi så komme med et bevis for den sætning her, vi har. Og for at bevise den her sætning, at den er rigtig, så skal vi ud i trætrinsreglen, fordi vi skal ud og differentiere nogle summen af funktionerne. Så der har vi en sammensætning som før, med at hx er det samme som fx plus minus gx, og så når du differentierer det, så bliver det egentlig bare, at det differentierede hx er det samme som det differentierede fx plus minus det differentierede gx. Og så går vi over og siger, at første trin, det er, at vi skal have en differentiekoefficient. Så det vi gør, vi tager vores hx, vores funktion, og dividerer med delta x, så er tilvæksten x. Det vi så ved, det er, at hx, at det er, hvis vi så rører, lige med fx plus minus gx. I det her tilfælde plus. Så derfor kan vi gå over og sige, jamen så udvider vi den der bare. Og så kommer vi ud i, at vi får det lange udtryk her, som stadigvæk er divideret med delta x. Det næste vi så gør, det er så flytter vi lidt rundt på ledene, for at det ligesom vi får fx'erne over på den ene side, og gx'erne over på den anden side, så vi ligesom har det lidt opdelt, så det skaber lidt overblik. Det vi så samtidig kan gøre, det er, når det hele ligger oppe i tælleren, og dividerer med det samme, så kan vi faktisk lidt nok, så i stedet for at den ligger der, så kan vi lige lave en fin lille afbræk, og sige plus mellem selve fx og gx, og så skal vi også lige dividere med delta x herovre. Yes. Det næste vi så skal, til tredje og sidste trin, det er, at vi skal ud og have fundet grænseværdien af det. Og der er det jo så grænseværdien, hvor vi har delta x, der går mod 0, og der siger vi så delta y divideret med delta x. Og det tager vi så går vi så hen og tager grænseværdien af fx, eller hele, faktisk det samme formeludtryk, vi har heroppe, eller det samme udtryk, vi har til nu her, tager vi og finder grænseværdien af. Det vi så også kan gøre, det er igen, vi kan faktisk flytte den op, så i stedet for at det er hele udtrykket, så går vi ind og siger, at det der plus, det kan vi slette, og så plusser vi i stedet for med grænseværdien af gx, som også er delta x går mod 0. Og det vi så kan sige ud fra det er, at alt det her, det er faktisk lige med det differentielle. Heroppe, der kommer vi så frem til, at jamen, så ender vi faktisk ud med et differentieret f til x udtryk. Så, og det plusser vi så med det differentierede g til x udtryk. Og det har vi så egentlig, så har vi også differentieret h-formen, som vi startede ud med. Så vi kører ud, kører ned og differentierer. Og dermed har vi bevist, at det differentierede hx er også lige med det differentierede fx plus minus det differentierede gx. Yes. Og det hele står i Mat B-bogen 2, side 188-189.